Hej Vika. Ja, du er så dygtig. Du er så god til at ligge på maven. Ja, du er så. Hej. Ja, er det bare dejligt? Ja. Kan du så ved pingvinen? Hej. Hej Vika. Hej. Du er så sød. Ja. Kan du sige noget mere? Kan du snakke mere? Hvad? Kan du det? Er det hårdt at ligge på maven nu? Du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Du er så dygtig. Og du kan tage ved den også. Øj, hvor er du god. Er det svært?